Hvem dræber hurtigst 5 bosser? Er det Team Spider-Man, eller er det Team Feststaben? Vi har lige udgivet en helt ny bamse i vores shop, men du skal skynde dig rigtig meget, inden der ikke er flere tilbage. Der er link i beskrivelsen. Server, spawn bossen. Whoop, Frostmore spawnet. Sådan der. Den skal bare dø. Det er simpelthen den første, der dræber bossen, der vinder første runde. Man skal passe lidt på den. Ja, du skal passe meget på. Du skal passe rigtig meget på. Vi skal bare være hurtigere end fest. Ej, vi vinder stort, jo. Jeg ved ikke, om vi vinder stort. Jeg kan ikke engang se de andre bag. Nej, jeg kan heller ikke. Jeg skal lige spise mad. Nej, jeg ved dø. Den er super mig, den der boss. Det er et problem. De er foran. Er de foran? Nej, de er foran. Det er et problem. Det er et kæmpe problem. Okay, husk at time jer. Nej, jeg er død. Okay, men jeg løber tilbage. Der er også en for deres hold, der er død. Det så jeg. Vent, de foran ham. Nej, vent. Jeg tror, de er en lille smule foran også. Det er et problem. Præcis. Nej, de skal alle sammen. Hurtigere. Det er et kæmpe problem. Ja, vi har ham nu. Ja, jeg spiser igen. Husk at jeg husker spillet. Sådan der. Lige det sidste. Kom så. Åh, det er tæt. Det er tæt. Nej. Kom. De vandt. De vandt. Nej, de vandt lige præcis. Vi er nået til boss nummer 2 nu. Så server. Spawn boss nummer 2. The Sun Chief. Okay, det her er for sindssygt. Men den har skadet faktisk ikke så meget igen. Men den har ret meget liv. Når den laver det der, så skal vi dræbe de der ting der, fordi ellers så kan man ikke ramme den. Sådan der, vi har dræbt den. Det er super godt. Nej, vi mangler en. Sådan der, godt nok. Vi skal måske have aftalt, at der er en eller anden, der kun tager de der bosser der. Sådan der, de skal dø. Jeg tager de her babyer her. De der glower, de skal dø. Jeg bliver helt sindssygt skubbet væk. Altså, jeg kan slet ikke engang gøre noget. Det skal meget. Dræb de der. Det er godt. Det her, det er super. Skade er det vigtigste, husk det. Løb væk. Når det der kommer, løb væk. Nej, jeg døde. Ja, så bare hurtigt løb tilbage igen. Der er det her, babyer her. Ja, dræb babyerne. Det er tæt. Nej, løb væk. Når han suger os ind, så løb væk. Nej, dræb de der. What? Væk fra den der beam der. What? Den der beam er vild. Og vi har den altså næsten. Kom så, gutter. Vi skal vinde igen. Nej, væk. Okay, det er sgu. Okay, du dumme. Det er fint nok. Bare kom tilbage igen. Nej. Den er beam. Nej, den er på mig. Jeg er done. Er du død? Ja, min er low. Jeg nåede kun lige akkurat, ikke? Det er godt. Den er mega low. De dør alle sammen på denne hold. Det er så godt. Kom igen. Come on. Nej, væk. Alle sammen væk. Ja, så er det god. Vi er tæt på, gutter. Lige det sidste. Jeg dør igen, mand. Sådan der. Den er død. Yes, vi dræbte den. Og hvem er deres? Jeg kan lige notere deres. De er stadig i gang. Yes! Det er de vandt den her. Ja, tak. Det her, det er så spændende. Prøv lige at se det andet hold, der kommer lige med der. Hvad så, folkens? Men nu er vi nået til vandbossen. Jeg glæder mig til at se vandbossen. Tredje boss. Er vi klar til tredje boss? Lad os go. 3, 2, 1. Sådan der. Det er en kæmpe, kæmpe boss, det her. Snowpiercer. Vi kan se begge bosser. Jeg ved bare ikke, hvad for nogen der er vores. Jeg aner ikke, hvad for nogen der er vores. Det er tæt det her. Hvem er det, der er sur på? Fordi den der boss, ikke, den skader sindssygt meget. Altså, den har sådan nogle kanoner, der bare skader. Hvem er det, der ikke er med at dø? Der er en eller anden, den fokuserer. Lige for, var den sur på mig. Ja. Man skal bare løbe langt væk, når den er sur på en. Eller det skal man faktisk ikke. Du skal bare blive ved at slå på den. Det var for sjov. Du skal blive ved med at slå på den. Vi vil ikke have det. Er det også der længere frem? Jeg ved faktisk ikke, om det er også den der længere frem. Vi fører. Det er perfekt. Den går efter mig. Den går efter dig. Okay. Du klarer det godt indtil videre. Jeg tror vi fører den her. Så indtil videre er det meget godt, men vi skal ikke falde af på den. Vi skal bare blive ved med at slå. Jeg holder bare skjoldet frem, så kan den selv ikke gøre noget. Det er også perfekt. Det er også perfekt. Det synes jeg, at vi faktisk klarer den her. Så bare bliver vi indhenter de andre så. Nej. Vi er der næsten. Come on. Det er perfekt det her. Lige ved med at slå på den. Lige ved. Ikke op. Altså, jeg har mistet 0 hjerter indtil videre. Den angriber mig. Ja, den går fuldkommen efter mig. Jeg har mistet. Vi vinder den her. Ja. Kom nu, bliv ved. Vi er done. Vi er færdige. Yes. Vi gjorde det. 2-1 står det så nu til os. Det er så godt det her. Er vi klar? Yes, sir. Ja. Server, spawn boss nummer 4. Whoop. Og det er ham her. Det er simpelthen ham her. Jeg kan strategien med ham her. Jeg kan strategien. Okay, vi skal alle sammen, den person, der den er mod, hvem er det? Det er Scandic. Okay. Så det, man skal, det er, at du skal gå tæt på den, og så skal den svinge, og så skal du ramme den i ryggen. Det er kun i ryggen. Sådan der. Når han laver det der, så er det ramt den i ryggen. Sådan der. Så er det. Det er vildt, det der. Og igen. Whoop. Prøv lige at se det der. Slå i ryggen. Øj, pas på. Og slå ryggen. Nice. Jeg ved ikke engang, hvor langt de nåede. De fører. Okay. Men mit skjold gik i stykker. Husk, den person han takker, der skal gå tæt på den, ellers så kommer vi aldrig videre. Vi skal undvige hans angreb.
Ja, und vi har tankgreb. Så skal lige ind og slå det. Det der, det er jo vildt. Okay, hvem er det, den fokuserer? Ja, mig igen. Det skal det, Sådan der, slå den. Det er godt, det der. Den er næste halv. Det er perfekt, det der. Er det der? Jeg tror, det er den samme person, som fokuserer hele tiden. Så du har den Scandix lidt tæt på. Helt tæt på. Og så langt væk. Okay, han lavede det forkert angreb. Og så er det langt igen. Eller tæt på. Og så langt væk. Det er mere time, det der rigtigt. Pas på, han slår stadig. Du har lidt liv, Halt HP. Bare gå tæt på igen, Altså, hvis han rammer dig nu, så dør du uanset hvad, om du har lidt eller meget liv. Jeg løber sådan lidt fra side til side lige nu. Jeg forstår. Det gjorde. Den første af dem, han er død. Okay. Det er meget godt for os. Han gør det. Ja, det er godt det der. Det er perfekt. Jeg ved ikke selv, hvad den skal. Er det mig? Det er mig. Sådan der. Nu slå. Ja, sindssygt. Et slag tilbage. Nu. Sådan der. Yes! Men de har vundet nu. De vandt. Okay, så lad os bare, vi skal bare drabe os. Yep. Og så flæk den. Sådan der. Slå. Okay. Sådan der, igen. Spam, eller ikke spam. Under spam. Ja, sådan der. Nice. Okay, vores er også død nu. Så det vil sige, at nu står det 2-2. Nej, du skal have tingene. Den droppede ting. Må jeg få dem? Hvad droppede den? Den droppede en varm økse. Og den droppede en varm hjelm, den skal jeg have. Er der nogen, der vil have min hjelm? Den har 3-2. Prøv lige at overveje det her. Jeg ser brandvarm ud her. Okay, nu er det blevet sidste boss. Og jeg ser total OP ud i det. Wow. Okay. Det her, det ser sindssygt ud. Men er vi klar? Boss, spawn dig selv nu. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde det. Okay, godt nok. Så altså, det man skal her, det er, man skal slå den ned ved benene. Det ser dum ud. Okay, jeg skader den virkelig meget. Vi skal sådan stå for. Okay, den smadrer bare hele mørket. Okay, det er perfekt der. Vi skal sådan stå foran den. Okay, man skal bare slå efter benene. Men jeg skal prøve at få foran den. Zoom, jeg ved ikke, om den virker. Jeg slår på forbenene. What? Det virker ikke. Men jeg skal prøve at se, om det virker. Ja, den rammer den. Det er noget, der gør hele mappet. Jeg ved ikke, hvordan jeg bruger det. Jeg skal bare højreklik, tror jeg. Den sidder stokken, nu skal vi ud. Come on. Zoom. Okay, vi smadrer den fuldstændig. Altså, jeg slår vildt hårdt på den her. Hvor meget skader den her økse overhovedet? Den skader 9. Okay, det er fint. Jeg tror, det er vores start. Jeg tror, vi er nået længere end deres. Ja, vi knider os. Nu løfter mig igen. Kom nu. Den skal bare rammes. Husk at slå efter benene. Den bliver flækket fuldstændig, den her. Jeg skal lige holde afstand igen, kan jeg godt. Den er trap. Vi skal gå i stykker. Den er virkelig tæt. Vi skal bare blive ved med at slå, gutter. Okay, jeg begynder at dø nu. Jeg har ikke blevet skadet. Vi skal gøre sko nu. Vi skal ikke tabe den her. Jeg smækker den fuldstændig. Nej. Okay, en af deres var død til den. Det er super godt. Det er svært det her. Jeg kan næsten ikke flytte den hitbox. Jeg tror lige, jeg laver en F3B. Den er lige under fødderne. F3B. Sådan der, hitbox. Man kan se hitbox, hvis man trykker F3B. Okay, det er meget bedre. Det er perfekt. Så kan man lige se, hvor man skal ramme den. Come on. Det er alfa en pille. Vi snider jo. Nej, vi snider ikke. Det er det, der mangler. Det er super godt der. Ja, true nok. Vi flækker den fuldstændig. Bliv ved med at slå i andre, så må I slå dobbelt så hurtigt. Nej, kom så lige det sidste. Jeg føler, vi har den her fuldstændig. Vi har den her bossen ikke gang med at forlade arenaen. Nej, jeg er død. Jeg er død. Jeg skal løbe helt fra starten af. Jeg får den. Okay, har I den, for jeg skal løbe helt fra starten af. Den dør nu. Yes! Vi fik dem. Vi vandt ret stort over dem der. Er deres stukket ud af deres arena, eller hvad? Men, er deres boss ud af deres arena? Den er nede under jorden. What? De har bare grædt kæmpe hul dernede. Ja. Yo. Hej med jer. Hallo. Tillykke med sejren. Jo, mange tak. Hvad så, synes I det var sjovt? Ja, det var sjovt. Ja. Der var en fra vores hold, der havde en genial idé med, at man kunne F3+B, så ser man hitboxe. Det havde jo været kedeligt, hvis vi bare vandt 3-0. Det kan I andre godt huske, jeg sagde, ikke? Jo. Ja, præcis. Så glemte jeg bare lige at sige her til den sidste, skulle vi lige try hard. Det var sygt fedt at lave. Husk at subscribe.